der lærte jeg at hækle for første gang i Ja. mit liv. Det har bare været life-changing. Ja, Mette Jensen. Prøv lige at holde dit, Prøv lige at holde dit hækleri op. Det er næsten lige så stort som dit hoved. Ja. Og hvor lang tid er det, du har brugt på at lave det der? Jeg har brugt i dag et par timer i dag på at lave det. Jeg fik at vide, at jeg var et naturtalent. Og det er totalt afslapningsarbejde, og så fantastisk. Jeg kan slet ikke slippe det igen. Så hækling, det er en lidt hurtigere proces end broderi. Det er det, og det, man kan bare hurtigt se, hvor meget man har lavet. Altså, det er helt fantastisk at kunne se noget, Der bliver til noget. der bliver så noget flot noget. Hvad skal det blive til? Det skal blive en pude, som jeg skal bruge til min stol derhjemme. En numsevarmer. Numsevarmer. Og det var så onsdag. Yes.